Velkommen til LTH TV. Sponsoreret af Klik Lemvig. Christian Holm, nederlag her i Kolding. Hvad er det for en følelse, du står med lige nu? Nej, jeg er utrolig skuffet. Jeg synes ikke, vi spiller op til vores bedste overhovedet. Vi har egentlig muligheden flere gange for at komme tilbage i kampen. Og udnytter den ikke. Og jeg spiller også spiller selv for stort bagud for mange gange i kampen. På mange perioder, hvor spillet ikke fungerer. Primært offensivt. Defensivt synes jeg egentlig, vi starter fint ud i første halvleg og får lidt svært ved løfter 7-6. Men ja, ekstremt skuffet lige nu. Nederlag, det er en ting, men så til de direkte konkurrenter i bunden, gør det så lidt mere ekstra ondt? Ja, man kan sige, at den her Kolding-trup, den burde ikke ligge, hvor den gør. Det er altså norske landsholdsspillere og dygtige stregspillere og dygtige keeper, og altså er kvalitet på samtlige pladser. Og jeg tror, at deres skadesproblemer har gjort, at de har haft det svært her i sæsonstarten. Så vi vil selvfølgelig gerne vinde over de hold, der ligger under os, men måske ender Kolding heller ikke helt så langt nede, forudser jeg i hvert fald. Så ja, den går ondt, og det var en fed mulighed, det her. Og ja, det er selvfølgelig træls. Ja. Udefra set, så ser det ud til, at jeg har store offensive problemer. Er du enig i det, og hvorfor, tror du? Ja, det har jeg, det er jeg enig i. Og jeg, vi kommer skidt ud til begge halvleje, synes jeg. Og får ikke scoret så mange mål i første periode, og det gør så også, at når man kun scorer et mål i første 10 minutter, så er det svært at lave nok mål i en håndboldkamp. Selvom de så heller ikke laver så vanvittigt mange i den periode. Så ja, lige hvad der skyldes, det ved jeg ikke. Vi skal hjem og have kigget på både kontradelen og 6-6 og 7-6-delen i stationært angrebsspil, fordi det fungerer ikke lige nu, og vi har simpelthen for mange kampe, hvor vi ikke rammer godt nok. Hvis vi lige skal tage de positive briller på, så var du jo tilbage på banen efter lidt skadespause. Hvordan var det? Lidt blandet. Altså fedt, super fedt at være tilbage, og har glædet mig helt vildt til i dag, og for at få lov til at komme på banen igen. Og ja, det var lidt træls at efterlade sådan et indtryk på banen, både kollektivt og individuelt. Så ja, jeg er super glad for at være tilbage, og håber på, at vi også kan lægge lidt lag på, og så jeg kan lægge en bedre præstation for dagen næste gang. Tusind tak for det. Selv tak.